Hej YouTube. God eftermiddag i morgen. Det er mig, Mads, 71-40, og du er... Det ved jeg ikke. Kurt. Ja. Og vi skal bare reklamere med vores livestream. Den nye kurder. Han her er en kurder. Ja. Jeg kan ikke deltage. Nå, den er i gang nu. Fordi at vi skal lave noget. Mads vil have, at vi skal lave et livestream, okay? Godt, så er vi enige. Eller i morgen. Hvilket er onsdag? Nej, det er det faktisk ikke. Det er fredag. Epic fail. Running for your life. Mads? Ja? God efter i morgen. Hej. Hej. Men det livestream, det bliver altså awesome, tror jeg. Ja, vi skal spille Red Dead. På Xbox. Redemption. Red Dead Redemption. Redemption. Men hvis du ikke kender det spil, så fuck dig. Det er et agtigt GTA noget fra skaberne af GTA i den... I ja, den, det er Rockstar den, Games, der har lavet. Ja, i den cowboy-tid der. End den Amerika og den Mexico. Ja. Super. Ja. Hvad er det for lyd, du laver, Dio? Den er awesome. Nej, ikke den. Sådan en mærkelig flimmerlyd. Nej, det er ikke mig. Jo. Det er spillet. Okay. Det vil jeg se. Er du journey overhovedet? Jeg er i gang, mand. Den er ikke engang halvvejs. Ja. Derfor jeg klipper meget af det her stykke ud. Fuck that shit. Men det bliver awesome, og I skal donere 1 milliard kroner til os, for så kan vi lave det endnu bedre næste gang. Okay. Nej, det kan vi ikke. Vi kan overhovedet ikke lave det bedre. Men I må godt donere, det vil være rigtig fedt. Mads, sæt en donate-bottom ind. Okay. Nej, I skal kun donere, hvis I prutter. Altså. Det ville være sejt, hvis der var nogen, der gjorde det, så jeg tror kun, der er en eller to, der kommer til at se. Ja. I må... Hvis I prutter, så skal I donere. Flask. Ej, nu er jeg nødt til at klippe det ud, fordi der er musik på. Nej, det hedder sgu ikke. Du skal bare lukke musikken. Sådan der sådan. Alle har armene ude. De er flinke. Ja, det er fordi, vi vil kramme alle. Alle skal kramme. Og din kæft. Hold nu din kæft om jude. Hold kæft, dumme jyder, mand. Ja, det er allerede. Jeg sprang i luften. Jeg gør, der ligner snitsel end mig i bukser. Ja. Jeg kan godt lide råd bedre. Men det livestream, det bliver altså sådan noget, som guderne ser frem til at se. På grund af, at jeg er med. Okay. På grund af, det er så awesome. Det kommer til at blive så awesome. Mig og Mads sidder og gamer Xbox. Ja, det bliver så vildt. Ja. Man har aldrig set vildere livestream nogensinde. Nej. Især fordi vi... Jeg kan ikke komme op her. Ræber alle i hele spilverden. Det er fordi du skal både trykke control og hop samtidig. Nå, okay. På alle sammen, eller hvad? Nej, kun nogen af dem. Det er svært så at finde ud af det. Jamen, bare brug dem på alle sammen. Fordi så er du sikker. Nå, jeg bliver skudt. Jamen, det var fordi han var den første, der nødte op. Nå, jeg er sådan med taber, man. Og man skal faktisk igennem den første der, ikke? Og så skal man igennem en blow også. Fik. Shotgun. Hvorfor tager de altid den her? Also, it's amazing. Give it a leg. Nå, men så vil jeg bare sige, at Mads, kan det være, at vi spiller counter med dem senere, måske? Med hvem? Med dem, hvis de sidder og ser med. Det kunne vi faktisk godt. Hvis der er nogen, der ser med, så kan I godt spille Counter-Strike med os. Altså, ja, sådan sådan efter livestream, sådan after party after noget, så får jeg via på Steam og sådan. Ja. Og Skype. Ja. Det kunne vi godt, og hvis der er nogen, der har Xbox Live, så kunne vi også spille med der. Ja.
og Red Dead Redemption, altså. Ja. Så får jeg bare Mads på Xbox Live, så... Ja, jeg hedder Sleepy Turtle 771. Ja. Så I kan spille Counter med os efter livestreamet. Så kan I spille Red Dead Redemption med os under livestreamet. Ja. Hvis det er. Vi kan godt spille Red Dead med os. Ja, men snakker vi med dem under livestreamet? Tag shotgun. Nå, vi kan godt svare på spørgsmål en gang imellem. Nej, men jeg sådan, hiver vi dem ind i partiet eller sådan noget? Nå, vi kan godt hive en gang imellem nogen ind. Hvis der er nogen, hvis der er så mange, der kommer, så gør ja, vi hvis det. Hvis der er nogen, der kommer og gider være med, så kan vi godt hive nogen ind. Ja. Okay, det var et mærkeligt game. Ja, hvis vi ikke lige ved, hvad vi skal sige. Nå, man må ikke blive ramt af den hvide der. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay. Det er snydt. Tag noget helt andet. Men ja. Heliumstemme. Så glæder jeg til i morgen. Ja. Hvor I kan glæder jeg til i morgen. Ja, glæder jeg til i morgen, hvor I kan glæde jer til i morgen. Slash. Ja. Fordi i morgen. Fordi i morgen er en god dag. Og glæde sig til. Hvorfor er det en god dag i morgen? Fordi at rødbeder, det er rødbedernes dag. Nej! Sig at der er en, ja. Der er en røvbanan, der spiser rødbeder den dag. Det er den større, det er den store røvbanan, der spiser rødbeder dag. Er der egentlig også lockout hos jer? Nej. Ja. Man show. Nej, for vi kan folk fra Nykøbing, de kan ikke stave til det. Det er sgu da alle fucking skoler i hele Danmark. Hvor er det dog, de er. Ja, det er tjeneste, men det ved jeg godt. Fri en halv time. Ja, der kom slik og skole. Ja, I også lockout, og så kommer du så bare ind på, når du snakker om rødbeder. Ja. Hvordan kom vi ind på lockout, når jeg snakker om rødbeder? Går du så på gymnasium? Teddy, du får slik for fuck. Ja, undskyld. Rødbeder er meget, meget vigtigere end alt andet. Ja, nemlig. Ja. Det er næste gang, så er det Ben. Ja, men Sig stille. Hvad gjorde han? Han elsker røde bedre. Livestream, det skal det skal I ind og se. Hvad gør jeg? Ja. Jeg lægger et link i description til dit livestream, sgu da. Ja, så kan I komme ind og se den. Vi laver også lige en video, inden livestream begynder. Hvor der står, gå ind til livestream. Ja, altså, så gør det. Vi laver en morgen, hvor vi offentliggør tiden på, hvornår vi livestreamer. Ja. Eller om det så bliver en anden dag. Og så kan I ansøge mig på Xbox Live. Ja, så lægger vi vores, så lægger han sin Steam og Skype og Xbox Live derne. Ja. Okay. Ja, det gør jeg. Ja. Så ses vi næste gang. Ja. Hej. Tak for det, YouTube.